Hej, så går det løs med det her Zoom-facilitering igen. Og jeg har i dag lært det absolut smarteste ever af en af mine kollegaer, så det vil jeg gerne lige vise. Herovre til højre, der er jeg i et Zoom-rum, og som I kan se, så deler jeg feedet fra mit webkamera. Men hvis nu man forestiller sig, at jeg trænger til en pause, for det gør jeg tit, når jeg er i de her meget lange online undervisningssessioner, så kan jeg jo forsvinde. Jeg kan så bare smutte, og så kan man se, at jeg er der ikke. Men hvad nu, hvis jeg gerne vil fortælle mine studerende, hvornår jeg kommer tilbage? Hvis jeg skriver det i chatten, så kræver det, at de er i fællesrummet med mig, og rent faktisk kan se den chat, der er. Men så er det jo at vise noget super smart her. Fordi hvis man installerer det, der hedder OBS, eller Open Broadcasting Software, så kan man nemlig gøre noget helt vildt smart. Prøv at se her. Jeg har OBS installeret herover, og jeg har trykt på den her, der hedder Start Virtuel, Stop Virtuel Kamera. Og når der står stop, så kører den jo så. Så kan man simpelthen, i den her scene, den er lige nu blank, der er ikke noget. Hvis jeg så trykker på plus her, og vælger, at det kunne for eksempel være et billede, jeg gerne vil indsætte, så kan jeg sige, så indsætter jeg et billede. Så kan jeg lige trykke gennemse her, og så sætte det her billede ind, og sige OK. Hvis jeg så trækker hernede, så får jeg det til at fylde hele scenen. Og så kan jeg vende tilbage hernede under mine kilder og sige plus. Og så vil jeg også gerne indsætte noget tekst. Så siger jeg OK. Så får jeg den her mulighed op, og så kan jeg skrive, jeg er tilbage klokken, og det kunne være, at jeg var tilbage klokken 15:30, eller hvad ved jeg. Så klikker jeg OK. Så skal jeg lige have gjort det her lidt mindre. Sådan her. Og så kan jeg sætte den her ned, jeg er tilbage 15:30. Hvis jeg så går tilbage over i mit Zoom-rum herover og vælger en anden videokilde herinde, så kan jeg sige Ops Virtual Camera, altså det der OBS Virtual Camera. Og hvis jeg vælger den, så får jeg den her. Nu er den godt nok spejlet, så vi skal lige ind og ændre det i video settings her. Og så sige, jeg vil ikke have spejlet mit billede. Så får jeg simpelthen outputtet fra mit virtuelle kamera ud over i Zoom. Og hvis jeg laver om på mine scener, flytter billedet, så kan I se, så flytter det også over i Zoom. Og det samme, hvis jeg flytter den her tekst, så flytter det også herover. Så hvis nu det ikke lige var 15:30, så øger jeg bare tidspunktet. Og jeg kan selvfølgelig også skifte tilbage til det feed, jeg har fra mit webkamera. Og så er jeg tilbage og kan være sammen med mine studerende. Jeg synes, det er skidesmart.